Alex Vargas, Low. 13 minutter over 9 lige her i P4 Morgen. Og nu der skal det altså handle om bankoforeningerne her i Danmark, fordi det ser sort ud for den. Fra nytår, der sætter et nyt lovforslag nemlig krav til, hvor meget af bankoforeningernes omsætning, der skal doneres til velgørende formål. Ifølge det her nye lovforslag, det skal anbehandles på torsdag, så skal store foreninger fremover af med minimum 35% af deres omsætning. Små foreninger, de skal af med 15%, og det skiller altså ved, om man har en omsætning på 5 millioner eller over. Sådan som reglerne er i dag, så skal bankoforeningerne bare donere overskud til velgørenhed. Lovforslaget, det kommer efter, at bankoforeningerne de har været på kant med loven, da det ikke er lovligt at drive en bankoforening i Danmark, hvis bankospil er det primære formål. Det nye lovforslag skal ifølge Skatteministeriet sikre, at bankoforeningerne kan fortsætte, men med det formål at samle ind til almennyttige formål. Nu går formand til dig, Jan Rosenberg, næstformand i bankoforeningen IF32 Gamle Drenge. Ja, ikke damer, men drenge. Ja, det er det. I spiller banko om tirsdagen. Det er jo i aften. Det er nemlig rigtigt. Men det er ikke sikkert, at de kommer til at gøre det tirsdag aften i fremtiden, hvis lovforslaget det bliver til virkelighed. Hvad vil det betyde for jer? Jamen, det betyder, at vi lukker 1. januar, hvis vi fuldstændig skal følge de her regler, som de vil gennemføre i det her lovforslag. Omkring 70% af dem, der spiller banko i jeres forening, er over 70 år. Hvilken forskel gør jeres bankoforening for de medlemmer, der spiller hos jer? Jamen, det gør en kæmpe forskel. Altså udover vi er en bankohal, så er vi et socialt netværk, samvær for ældre, der mødes og hygger sig hver eneste tirsdag. De kan komme ned til os. Der er mange af dem, der har mødtes igennem os og mødes i fritiden også. Så det er et socialt netværk for dem, der ikke har måske Facebook eller LinkedIn, eller hvor de kan mødes. Hvilken følelse efterlader det så dig med som næstformand, når du kan se, at der er risiko for, at det her lovforslag det bliver til virkelighed, og det simpelthen kan ende med at betyde, at I må dreje nøglen om efter nytår? Jamen, det gør rigtig ondt i sjælen. Jeg er selv vokset op og blevet støttet af samme forening, som jeg er næstformand i dag, da jeg var knægt og dyrkede sport i Glostrup. Og det er simpelthen det, man vil fjerne de muligheder på at kan sende nogle drenge, der ikke måske har råd ved deres familier til at spille en eller anden fodboldturnering i Holland, eller hvor det nu er, der er turneringer rundt om i Europa, eller hele verden for den sags skyld. Det kan være shippepiger, vi har sendt til EM, VM for at kunne deltage, som der ikke har været råd til. Det er rigtig mange ting, der lige pludselig går tabt med den mulighed. Og vil man ikke, hvis det nu var, man kiggede på det, vil man kunne indrette sig på den måde efter loven, selvom det så betød, at bankoaftenerne måske havde mindre præmier eller færre deltagere? Vil man på den måde kunne indrette sig, så man alligevel ville kunne spille? Jamen, det er jo i hvert fald det, politikerne siger, at man bare kan. Altså, jeg havde en snak med Janne Jørgensen fra Venstre for ganske nyligt, der sagde, at jeg bare skulle sætte vores præmier ned med 13%. Så ved jeg ikke... Min logik siger, at vi så bliver væsentligt færre spillere. Den anden ting, der ligger ligesom i det er, at vi har jo en eller anden husleje, vi skal betale. Vi har mange andre udgifter, så det her med bare at sætte præmierne ned, og så færre mennesker, jamen det er ikke bare lige til. Altså vi er jo en 100% forening, altså der er ingen lønninger, der er ingenting til at tage eller skrue på, eller gøre noget der. Vi har bare nogle faste udgifter, der skal opretholdes. Sådan lød ordene fra dig, Jan Rosenberg, næstformand i bankoforeningen IF32 Gamle Drenge. Tusind tak, fordi vi måtte ringe til dig her til morgen. Jo, tak skal I have. God dag. Det skal siges, at både Dansk Folkeparti og Socialdemokratiet, der står bag det her, blandt andet står bag det her lovforslag, har efterspurgt en teknisk gennemgang af lovforslaget for at sikre sig, at lovforslaget ikke rammer skævt. 18 minutter over 9. P4 Morgen. Jeg har lidt svært ved at begribe